Først tager jeg 11 op i 10, det kan jeg ikke. Så tager jeg 11 op i 104, det går 9 gange. Så siger jeg 9 gange 11, det giver 99. Trækker fra, giver en rest på 5. Trækker 5 ned, siger 11 op i 55, det giver 5. 5 gange 11 giver 55. Trækker 6 ned. 11 op i 6, det giver en 0 gang. Og 0 gange 11 giver 0. Det giver 6 til rest. Og til sidst så trækker jeg 6 ned. Og 11 op i 66, det giver 6. 6 gange 11 giver 6 og 60. Og så er der 0 til rest.